ad med pandehår om morgenen. Anyway, godmorgen alle sammen. I dag er det lørdag den 23. 23. juni. Min første dag i sommerferie. Jeg havde min sidste eksamen i går. Og først har jeg sådan haft årsprøveeksamen, som var sammensvagt, og jeg havde været så nervøs for den. Sådan sindssygt nervøs. Men det gik faktisk fint. Jeg trak politik, hvilket jeg ikke er så god til. Men jeg fik 7, så jeg er rigtig glad. I dag, der kommer min søster Line hjem, og jeg glæder mig så meget, så vi skal til København og hente hende i dag. Og hun ved faktisk ikke, vi kommer, fordi hun har sådan bare været væk i 3 måneder. Så hun regner bare med hendes kæreste, der kommer og henter hende. Hun bor nemlig i København, min søster. Eller i Lyngby. Så har vi bestemt, at vi tager over og henter hende. Så det bliver min mor og far og mig. Og så Lines kæreste. Og så skal vi bare hjem. Hun lander klokken 5, klokken 11 lige nu, så jeg burde ikke ligge. Ej. Jeg sover stadig med bamser. Nu vil jeg lige gøre mig klar. Lægge lidt makeup, fikse det her hår. Wow. Og så tager vi afsted mod København om 3 kvarter eller sådan noget. Så jeg vil tage med. Ej, hvor er solen henne? Okay, min makeup er done. Jeg fikser mit hår. Jeg har fået fikset mit hår, som man godt kan se. Og jeg har fået tøj på. Jeg har faktisk taget denne her på. Jeg har aldrig haft den på. Men jeg synes, den er lidt sød. Det er et eller andet, jeg tror, vi har arvet den. Og jeg tror, jeg ved ikke. Altså, jeg tager den, og jeg tror, jeg har aldrig brugt den. Så vil jeg lige tage nogle smykker på. Jeg tænker, kæmpe hoops. Det bliver sølv smykker i dag, fordi... Og så har jeg mit bælte på, som der også er sølv. De her to, de er fra Spinning Jewelries. Så har jeg denne her, som jeg absolut elsker. Den er også fra Spinning. Denne, og måske jeg tager den lige på der. Og så er der denne her. Jeg ved faktisk ikke, hvor den er fra. Jeg ved bare, den er fra en guldsmed. Fik den mor og morfar lige inden jeg tog til USA på udveksling. Og det her armbånd, hvor der står mit navn. Jeg ved ikke, jeg tror vi fik det i Frankrig engang. Jane Kønig halskæde, Love Tag, den her fik jeg til min konfirmation. Aline, men jeg kan ikke finde kode. Så det bliver bare lige med L. Hoops fra Glitter. Okay, jeg tror vi tager afsted nu. I kan lige se mit outfit. Nærmest. Okay, jeg går lige en dansbring. Okay, så det her er hvad jeg har på. Jeg har bare den her t-shirt. Jeg ved som sagt ikke lige hvor den er fra, fordi jeg tror vi har arvet den. Eller jeg har de her bukser på, som er fra Zara, og det her bælte, som er fra Camfres. Så ja. Vi er kommet til Fyn. Vi er lige kommet over Lillebælt. Nej, hvad hedder den? Ja. Lillebæltsbroen. Så ja, og nu skal vi bare lige hen og spise lidt mad. Klokken er 1:30 eller sådan noget. Ja. Det hedder Small Belt Bridge. Small Belt Bridge på dansk. Jeg skal have en Santa Fe Cæsarsalat. Er det godt? Yes, vi får en sandwich. Vi er lige kommet frem til Lina og Niklas' lejlighed. Lige nu er hun ikke kommet nu. Vi er bare lige over ved Niklas. Vi skal være her noget tid, inden det er, at vi skal ud og hente Lina i lufthavn klokken 3 eller sådan noget. Men I skal lige se, at han har gjort det sindssygt fint. Med alt det, Lina elsker. De søde balloner. Blokkerballoner. Og alt hendes yndlingsslik. Og dækket bord. Det her er deres lejlighed forresten, hvis I kan se den. Vi går lige ud i haven. De har nemlig deres egen lille have. Jeg har lige fundet en lille trappe. Jeg tror aldrig, jeg har været ude i deres have, faktisk. Prøv at se mit hoved der med. Der har jeg fundet noget i jorden. Hvor har du fundet det? I jorden? Nej, det er noget der. Det er noget der. Hvad er det fra? Jeg tror, det er en hund eller en ræv. Wow. Ej, en hund. En kat måske. Det kan være. Det er stort til at være en kat. Det kan være det godt være det, ja. Det er noget. Der er nu 50 minutter til hun lander. Kan vi se på sådan en app. Jeg tror jeg har faktisk vist en app i en video før. Men vi tager i hvert fald afsted nu mod lufthavn og henter Lina.
Kan du mærke, du er hjemme? Jeg tog ud af den der, Lars. Nej. Jeg føler lige at tage sted. Prøv at se, hun har fået en vild flot kuffert, og så har de bare lige smadret den. Ja. Så har vi den her. We don't like that. Yes. Og home. Men... Har du altid haft problemer med den der? Ja. Får du altid sådan noget skæld? De har jo gjort det. Nogle gange så har jeg været nødt til at sætte mine ting, fordi jeg ikke har oh. Men ingen af dem, de er det ikke fint? Jo. Han har gjort det hele helt selv. Wow. Ja. I går? Ja. Oh my god. Han har haft så travlt. Han har gået rundt hele uger og gjort klar. Hvorfor ikke gået med sko på det? Nå. Det vil ikke undre mig. Okay, jeg ved ikke lige, hvad lyset laver. Men jeg kan ikke gøre noget. Okay, i hvert fald, det er meget sigende, jeg tror klokken er 10 eller sådan noget, men vi har bare spist mega lækker mad, som Lines kæreste lavede, Niklas. Og så har hun lige, fordi hun har købt vildt meget tøj i LA, så vi har lige ryddet ud. Ej, undskyld for lyset, jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Nej, jeg kan ikke rigtig gøre det. Jeg har også fundet ud, hvor det er. Åh, irriterende. Så vi har lige ryddet op i hendes tøj, og jeg har fået en hel, undskyld lige for larmen, en hel pose med tøj, hun ikke vil have. Og så havde, prøv at se, hvor lyset flikker. Det var sjældent for ham. What? Og så havde hun købt denne her til mig. Hollywood. Og hun havde købt et par øreringe fra Mary Stories. Dem har hun købt. De er vildt flotte, de er guld. Jeg ved ikke, om man kan se det. Og hun havde købt denne her. Med sådan glimmer i. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det. Men nu skal vi faktisk tage hjem, fordi vi har lige 3 timer hjem. Og skal jeg faktisk allerede tilbage til København. På onsdag. Fordi jeg skal sådan noget. Hygge dame, og der skal jeg faktisk bo her alene. Skal der være fest? Det er mega fedt. Så skal lige have et lille nummer. Ja. Lars, har du valgt? Ja, så vil jeg foreslå, at du faktisk har side 1, nummer 1. Ja, det er nemlig også lige den, jeg sad og kiggede på. Ej, det er din nat og gæld. Om hun vil have en lille dans. Ja, og godt, og den er en af de bedste, jeg nogensinde har. Handler om en kvinde fra Skjern. Det er sagt, han nævnte 4 ting. Okay, men prøv lige at se, hvor meget... Egen, det er hans egen album. Ja, det her det er din nattergale, hvis I ikke kender ham. Det er det, man laver. Det er julekalender. Og han ligner min far på en prik. Okay, prøv lige at se ved siden af hinanden. Men det er mere, da han var ung. Ja, da han var ung, der lignede hinanden på en prik. Prøv lige at holde den stille. Okay, ikke længere rigtigt. Men wow. Jeg synes, at han måske tyndere end hovedet. What will han say? Ja, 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 jeg skal lige have en video, hvor vi ser på det. Hvorfor det der? Hvorfor det der? Ja, hvorfor det der? Hvorfor? Min arm er stået i den her. Vi kommer på et eller andet tidspunkt. Ja, tusind tak og i lige måde. Du må lige give dem et kram. Ja, de glæder os. Åh! Jamen, glæder vi os. Der er fest lige uden for døren. Det er womanizer. Vi husker, det er et beboelsesområde. Vi kan fandme ikke have den larm her midt om natten. Kan I bruge balloner? Nå, vi går. Vi ses. Okay, vi går. Love you. Love you. Ej, ja. Ses. Hej. Ja. Woo. Going home. Kan jeg også godt få bag?